Karim El Hadouch, pokalmester 2018 sammen med Lyngby Boldklub. Hvordan føles det? Det føles fucking fedt. Det er en dejlig følelse. Vi har kæmpet hårdt for at komme hertil, og det er dejligt endelig at stå med pokalen. Og det blev jo noget af en udfordring, fordi I kommer foran i anden halvleg 1-0, og er foran indtil det 93. minut, hvor Brøndby så udligner. Hvad er det? Hvad tænker man der, da det blev udlignet så sent? Ja, selvfølgelig. Så nogle af de første tanker, der går igennem, det er bare fuck, og nu har vi ikke sejren, hvor vi vil have den. Men efter et kort sekund, eller efter en kort tid, så... Ja, så fatter vi os hurtigt, og så gør vi os klar til at afgøre det på straffe. Og netop fatter så hurtigt, det er dig, der står med den afgørende, og det er dig, der skal skyde det allersidste straffespark. Havde du bestemt dig for, hvor du ville skyde, eller finder du ud af det, da du kommer derned? Jeg havde bestemt mig, og jeg havde bestemt, hvor jeg skulle sparke. Og ja, jeg tænkte nok, at chancen godt kunne komme, at jeg skulle stå der. Og derfor så havde jeg selvfølgelig tænkt over, hvor jeg skulle sparke, hvis det var. Og hvordan føles det, når man løber hen til sine holdkammerater bagefter? Altså, det er forløsende, og det er en fucking dejlig følelse, der går igennem kroppen. Og ja, altså, perfekt.